Kriserne breder sig. Det vælter af dem alle vejen. Hvor kom de fra? Voksede de ud af små børn? Var det bare nogen, der blev voksne? Fik et job? De fleste af dem er tavse. De gør ikke noget. Nogle få taler. Der er ikke meget handling. Det foregår pænt og ordentligt. Først når viseren peger på socialt fravær, kommer rødvinen hoppende ud af små hvide kasser. Skubber folk ned i stole, så de bedre kan betro sig til hinanden. Strisser til strisser. Top secrets, top show whispering. Alverdens funk staver igen og igen til pension. Åbner vinduet, uret tigger mod bordet. Rørende goler, en taxa starter i sjap. Kaptajnen forlader skuden. Blodhunden venter næste hjørne af filmen. Byen er skudt helt i smadder. Snaps vælter ud af ørerne. Ren æstetik, huller, huller. Forbudt. Det er simpelthen et hul, som vi elsker at have liggende. Samlet sammen på flyet. Fortidens vinger er pap. Og fremtidens klap, der går ned så berømt. På side 8, spalte 6, tredje linje efter første mellemrubrik fra oven. Som at sidde på en øde strand en vinterdag